Se, Mille. Det er spændende, hva'? Nej, nu kommer det ned i vandet. Ej, hvor Mille nu ned i vandet. Så skulle det være første gang i 50 år, det sker for os. Pas på. Ja. Ja. Mille, kom hen til mor. Skal du lige have massen på, så tror jeg, den ligger der. Ja. Går det bedre nu, Høgne? Ja, nu går det bedre. Nu kan du slappe af og trække vejret ordentligt.